Hej, vi er på vej for at overrække et præmie til Marie, som har vundet vores Full Rate 10 års fødselsdags konkurrence. Vi glæder os meget til overraskelsen. Hallo? Hej, det er Lars og Jørgen fra Full Rate. Jamen, goddag. Kom ind, far. Tak for det. Så er vi klar. Ja. Hej. Hej. Marie. Tillykke med det. Du vinder af vores 10 års jubilæumskonkurrence. Ej, hvor fantastisk. Ja, så du skal ud og rejse og spise 25.000 kroner. Tillykke med det. Det lyder fantastisk. Tak. Så